Jeg skal virkelig udfordre mig selv. Jeg skal svømme 1,9 km i havvand. Og det er jo ikke sådan ligesom i en svømmehal, hvor du har sådan nogle givende baner, så du skal selv hele tiden holde øje med, at du svømmer hen til den bøje, som du så skal rundt om og sådan noget, ikke? Og der står ikke nogen steder, at god fysisk form, det helbreder cancer. Men troen kan flytte bjerge, og det tror jeg på. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at blive nervøs, især når folk kommer på nuværende tidspunkt og spørger, hvordan er svømmeruten? Der kan jeg godt mærke, at nu skal jeg altså passe på ikke at få panikanfald og gå fuldstændig i selvsving med mit åndedræt, inden jeg overhovedet kommer i vandet. Ladies, are you ready? Når man når et bestemt punkt på svømmeturen, så tænker man simpelthen ikke. Der lader man bare armene køre. Hjernen den slår simpelthen fra, fordi man ved jo godt, at man ikke kan stoppe ude i det der vand der. Så man ved jo godt, at uanset hvad der måtte være af tanker, så skal man jo ind til den der sådan forpullede strand for at kunne komme op af vandet. Her kan vi sgu da tale om modvind. Udfordringerne bliver lige pludselig, at der får jeg mega ondt i mit venstre baglår. Det gør jeg efter cirka 45 km. Det er ubehageligt, og det har jeg så på resten af turen. Den smerte, jeg har i mit venstre baglår, den gør, at det gør ondt, når jeg træder igennem. Så jeg er nødt til hele tiden at blive siddende nede og holde fast i styret og trampe igennem, når jeg er oppe ad bakke. Og jeg er nødt til simpelthen at stå op nogle gange og lige sådan at prøve at trække igennem og se, om jeg ikke kan få løsnet op for de der smerter, der sidder i det baglår. Og det skal jeg jo også have tid til. Det betyder så, at jeg må bide mine tænder lidt sammen og knokle igennem. Så selvom jeg havde lysten til at gøre det, så havde jeg også den der fornemmelse, at hvis jeg opgiver her, så opgiver jeg også kampen til min kræftsygdom og giver den lov til at sige til den, at nu må I godt eksplodere, det er ligegyldigt, fordi jeg kan alligevel ikke sætte mig i mål og så gennemføre det. Vi bliver nødt til at stoppe dig. Du skal spænde hjelmen. Du skal aflevere din cykel før du løsner den. Nu må jeg godt løsne, ikke? Jeg er fandme så træt af modvind. Du havde fint stil. Altså, det er ikke 15 minutter. Hvad er klokken? Den er 25, tror jeg. 13:25. Okay. 5 minutter før kort overfor. Hvor fanden kommer jeg ind i det åndssvagt røde område? Jeg har mega ondt i mit venstre baglov. Jeg kan simpelthen ikke løbe. Undtagen, når det går lidt nedad, og der ikke er modvind. Men jeg skal bare være i mål siden 16:30. Fordi så bliver jeg vinder i min gruppe. Hvis den er over 16:30, så er jeg bare gennemført. Men så vil jeg så få ingen tid. Sluttid er 16:30.
Så det skal jeg. Jeg skal ikke lave noget næste uge. Men hvem skulle vi også have alt det vind for? Nå. Men pyt vær med. Det er jo ens for alle. Men jeg ved godt, at ja, tiden er knippen. Nu må bare skære nogle flere hjørner. Ros til de der publikummer, der står på, langs med løberuten. Ikke? Fordi de hæpper, altså. De bliver ved. Nu er du der snart. Du mangler kun en halv omgang. Nu er du der snart. Og på det tidspunkt ved jeg godt, jeg mangler halvanden. Ikke? Men skidt, så byt med det. Ikke? Det kan de jo ikke se, vel? Men de hæpper jo nærmest den der, ikke? Og nogen råber, nej, hun mangler halvanden. Åh, gå for et, gå for et, ikke? Og det betyder noget. Der er ingen tvivl om, at hvis folk havde sagt, det når hun aldrig. Altså, hvis jeg havde hørt sådan en der, ikke? Så havde det jo været nedtur, ikke? We've got one more finish and one more winner here today to bring across the finish line. You're very important to make this a special moment. You're on your way. Congratulations. Here we go, ladies and gentlemen. Let's get ready to make some noise. Here she comes. She makes some noise. Here we go. Put this day in your diary for 2015. When we do it, it goes as well. Det, at jeg gennemfører, det gør også, at jeg er sikker på, at uanset hvor lang tid jeg har tilbage, så har jeg i hvert fald forlænget den tid med et halvt til et helt år. Det er jeg ikke tvivl. Jeg nåede det. Jeg nåede det. Det, der på det tidspunkt fylder mest, det er, at jeg oplever det som totalt syret, at jeg lige nøjagtigt når inden for tidsgrænsen, ikke kun vinder min aldersgruppe i kraft af, at jeg er den eneste, så kvalificerer jeg mig til VM på distancen. Det fylder meget på det tidspunkt, den der lidt syrede fornemmelse af, at jeg har kvalificeret mig til VM i Canada. Jeg synes stadigvæk, det syret.